Hej og velkommen til en ny episode af Jeg kan ikke lide Chili 2. Jeg kan ikke lide Chili 2. Jeg tænker at lave mig en serie med det shit her, som folk de valgte at kalde for en chili. Slukker lige for tv. Det er ikke godt, hvis det larmer i baggrunden, men jeg er meldt med, og så vi bare komme i gang med det. Jeg er ked af at sige det, men jeg tror altså, det her bliver nødt til at blive sidste episode. Der er ikke engang noget helt ind til kernen af. I kan jo ikke se det der. Det var mig, der blev nødt til at tænke på at kigge ind i linsen og ikke på mig selv. Jeg spiser ikke det sidste. Nej, det sidste, det spiser jeg ikke. Desværre YouTube. Jeg kan simpelthen ikke. Jeg kan godt lugte en pisse stærk. Jeg tænker faktisk, at vi slukker nu. Tak fordi at du så med til den her video. Eller I. Jeg ved ikke, hvad jeg har lov til at sige. Hvad var det nu, jeg vil sige? Jo. Tak fordi at I eller du så med. Og det må du lige skrive noget i kommentaren. Ved du hvad, for der er jo kun en abonnent endnu. Ja. Det var så det. Tak fordi du så med. Hej hej.